Nu skal det handle om en kæmpe fest. Det er lørdag kl. 12, der skydes gang i en maratonseance af et party. Og hvad har det så at gøre med en nyhøstet mark, tænker du måske at gøre? Henrik Friis, det er dig, der er chef i Live Culture, og udover at sidde ved skrivebordet og sørge på ting, så har du også taget mukkerten i hånden og gået i gang til at måle op til parkeringspladser. Det er fuldstændig korrekt, og det er ikke noget, jeg har gjort, fordi jeg vidste, at du kom forbi eller noget. Nej, det er rigtigt. Jeg er i gang med at gøre klar til de der cirka 1.500-2.000 biler, vi forventer, der kommer her. Gnags, TV Tur, Malu og Dutterne Duttos, Jakob Dinesen og vores egen lokale Kasper Ravnholdt er på programmet. Men udover det, altså aktiviteterne på hovedscenen, den store scene, så kommer der også til at være en masse liv rundt omkring på pladsen. Blandt andet har jeg lavet et område, der hedder Gateway to Fun. Og da jeg så det, tænkte jeg, gud, hvad er det sjovt, for det er jo gamle albani ølkasser og gamle materialer, jeg brugt. Fuldstændig rigtigt igen. Det er jo sådan, at vi jo prøver på at gøre alt, hvad vi kan for at genbruge så meget som overhovedet muligt, alle mulige forskellige ting og sager. Og lige det der hedder Albani Gateway dernede, to fun, det er jo sådan et lille sted, hvor der er havespil, du ved, sådan noget lidt kryds og bold og lidt kast nogle ringe og lidt klodsmajor og sådan lidt, hvor man kan fordrive tiden mellem de forskellige kunstnere, der går på scenen. Det er rigtigt. Og gamle albani ølkasser med nogle gode planker ovenpå, så folk også kan sidde derhenne og hygge sig lidt. Jamen det er selvfølgelig, det er en del af det, vi gerne vil. Og det er noget med, at jeg har været rundt i den store bygning og kigger, og sådan noget som malingen, der er ikke bare gået ud og købt eller fået trykt banner, der er simpelthen malet med restmaling. Vi har rundt og fundet restmaling ud på Odense Kongresscenter inde i Odense, hvor vi selvfølgelig holder til i dagligdagen, så alle de skilte, vi har lavet derinde, de er malet med restmaling, vi har fundet hist og pist. Vi er jo her ved Olderup Gymnastikhøjskole, og det er første gang, der er sådan et kæmpe arrangement, der skal afvikles. Lige nu er der solgt 5.200 billetter. Var det mere, end I forventede? Jeg skal være ærlig at sige, at vi havde sådan gået og tænkt, der kommer nok 4.500, så det bliver nødt til at sige ja til. Vi havde stadig håbet på de 5.000 selvfølgelig, men nu krydser vi også de 5.000, og det er jo fantastisk. Altså kæmpe opbakning fra Sydfyn. Stor respekt. Noget af det, mange har tænkt på, når der har været tale om Olympen og været tale om at lave ting ud, det er, hvordan kommer man frem og tilbage? Fordi tit, når vi skal have koncert, skal vi også have en lille en. Og det er jo klaret ved at indsætte shuttlebusser, både i forbindelse med starten af arrangementet, men især vigtigt, når man skal hjem igen. Det er også rigtigt, ja. I samarbejde med Svendborg Kommune, så har vi fået iværksat, der kører shuttlebusser ind fra Frederiksøen og ud til Olderup her, ud til Olympen. Det gør de i pendulfart fra klokken, ja, jeg tror det faktisk er det 11:30 eller 12 i morgen, de kører fra. Og så selvfølgelig også, når folk de skal hjem igen. Og vi har sågar også en shuttlebus fra Odense herud, som i øvrigt er udsolgt. Og selvom der selvfølgelig er sådan lidt stilhed før storm, det er først lørdag kl. 12, at portene åbner, så skulle jeg helt så sige, at der bliver arbejdet på højtryk, ikke kun med at lave parkeringspladser, men også med at gøre hele festivalområdet klar. Det bliver en fest. Der kan stadig købes billetter, både online, men man kan altså også godt købe entré til Olympen Live i morgen ved indgangen. Diablos OB-vogn er igen på farten. Du lytter til Diablo Live.